Guys, welcome to Gindas and Julius channel. Now, min lillebror hedder John. And my sister's here from the toilet. Nej, vi skulle snakke dansk. Ja, Så i dag skal vi taste test. I morgen, i dag, vi har en til sidst, som er rigtig god. Special. Og det har taget nu rigtig par måneder for os. Bare for Taget det tid bare for det der. Okay, når jeg er lillebror, kom. En gang, søst, har Han vi hedder, nu siger vi navne. Jan, Jinda. Julie, Og så subscribe, comment below. like. Like. Lad os sige noget gang. Vi skal smage noget bacon. Fordi at, vi lavede ikke en video den her gang, men vi havde Mr. Beast bars. Og den har også populær, synes jeg. Nu skal vi smage noget mist. 3, 1, klar. 3, 2. 20. Ej, det er en bas. 20. 20 over 20, over 30, over 40, over 50. Nu skal vi smage noget løg. Smag kun den her også. Ja, det er det min lillebrors. Vi skal smage den her nu. Sådan, du skal ikke åbne lidt. Vi skal smage den her. Julie John her. Er I klar? 3, 2. Nej, det er ligegyldigt. 3, 2, 1. Nå, kom med her. 20, det er rigtig crunchy. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal vise den sidste ene. Den var rigtig sej. Ej, jeg glæder mig til video. Det er rigtig sjovt, synes jeg. Okay. 3, 2, 1 nu. Vi har købt Dubai chokolade. Det er fra 1947. Og vi har brugt rigtig mange tid. Og det har taget så mange måneder at komme herover. Vi har Altså, men jeg har ikke sagt det nogen. to populære. Mr. Beast bars, og så skal vi have den her. Vi har lige åbnet den, så den er her. Okay, er klar? 3, 2, 1. Der er sådan noget. Den er rigtig tyk. Og den er grøn og orange. Er I Så klar? mine venner, det her det er Dubai chocolate, og det her det er første gang, jeg smager den. Så Hent en kniv. du kan bare bedakke. Nej, men kan det så for hårdt? Jeg vil prøve at mærke den efter den. Og der er sådan noget populært. Jeg var selvfølgelig så glad for det for os. De er så populære. Jeg har lige mærket det. Undskyld, må jeg mærke den? Ej. Nej. Oh my god. Ej. Nej. Har I set en ny? Julie. Nej. Der. Nej, John, lad være. I skal Vi smager det samtidig, guys. Der, tag nu. Se, hvad det er inde i. Det er Dubai chocolate, det har det ikke Ej, der er noget jordbær også inde i. Okay, er I klar? Du skal dog ikke spise det. John. Her, John. Tag det der. Så laver jeg en nyt en. Okay, 3, 2, 1. Jeg kan lide det. Det er det ikke normalt. Det her det er forskellige her. Vi står bare lige. Jeg har prøvet. It tastes so good. We fik a little bit more. It's colorful. Vi fik mere. Hedder det. Ikke på engelsk. Undskyld, vi snakker en gang engelsk. Hej. Jeg kan ikke lide. Det er cheesecake. Kom lige herover til den. Så jeg kan bare spise alt det her. Så er det ikke. Synes der er regnbue inde i. Synes der er regnbue Ovenpå. Jeg har fik grønt og rød. Altså noget cheesecake-agtigt. Det kan jeg ikke mere. Jeg var bare så synes. Infinity. Jeg elsker bare den. Jeg kan ikke mere. Det er den bedste allerede. Jeg kan det er det første slik, som jeg det er det første slik. Man kan ikke se det. Det er det første slik, som jeg kan lide. Det smager så godt. Jeg vil bare have min Okay. liste.
Vi kommer til lige at stoppe den. Hvad skal vores hænder? Vi får et råb her. Så er det lige måske et mere. Nu er det next special. Det var noget normalt slik. Vi har normalt. Okay, jeg får sådan nogle her. Jeg har sådan nogle her. Min lille søster sådan en. Jeg har... Fordi vi fik den her julemand. Vi bestemmer ikke selv. Okay, lad os teste. Så jeg har aldrig smagt dem her. Det her det er ligesom første gang. Ikke for leve. Ikke for lyve. Jeg tager op i. Ja, det er svært. Hvordan gør du det? Du bare prøver lige lave ødelagt mig. Og du sagde ikke ødelagt min. Nej, jeg ødelagde min. Nej, mit er også sådan. Dem alle er måske sådan. Måske er Johns også sådan. Hvis min var ikke sådan. Hvis min var ikke sådan, ville jeg være. Det var bare der inde i. Stop lige. Halvdags, vi har lige fundet ud af noget julen er inde i. Der er sådan noget orange. Og min er det noget regnbue i. Oh my. Og hvor er der regnbue i? Og hvor er der regnbue i? Og din er grøn, min er gul i. Min gul er den sidste. Og pink er min forrest. Du skal ikke ødelagt i min. Slap af. Må jeg tage nu selv? Nej, John. Må jeg tage selv? Nej. Okay, Det smager sokker, der du kan aldrig. Og stop at smage den her. jeg er sikker på, at John synes, det er jordbær. Hvad for det når din der? Så hvis du ikke var ødelagt. Vi er da heller ikke øl. Min var ikke ødelagt. Det er mit. Så Tak til dig. Min var ikke ødelagt. min var ikke øl. Min er halvdelen øv. Kan du se? Min er jordbær. Den kan vi hjælpe. Se nu. Hvad er mit inde i? Mit er bare hvid. Ej, øv. Kan du se stadig orange, eller hvad er der inde i? Min er ligesom noget orange derinde. Ej, jeg har ikke noget inde i. Hvad smager din til, så må du smage min. Ja! Ej, men det var sådan helt vildt inde i. Hvad smager det? Du må smage. Man kan selv ikke smage noget fra din, er det rigtigt? Ja. Nå, man skal bide det. Ja. Okay, jeg bider det. Blodig. Amen. Lam. Den er din så tyk farve. Min er en lille farve. Nå, men jeg tror, vi husker, jeg tror, vi slutter her, John. Kom. Husk at Subscribe. comment below og Like. Kom på lov. I skal bare skrive noget, som I kan lide den her video. Jeg ved ikke, om I skal sige ev eller hvad. og I skal prøve at komme below, hvad vi skal prøve taste-test næste gang. Vi vil gøre alt. Bare sige, hvad skal vi taste-test. Og så gør Mr. vi det. Beast, peanut butter, hvad som helst. Eller en mere, Vi som lover bare en video grøn om det. indeni. Eller der bare en mere grøn indeni det. Bare, Ja, en mere Dubai. ja, bare skriv til os. Og bare skriv og sig til os, hvad skal vi taste? Spørg jeres forældre, hvordan skriver man det. Bare skriv, og så kan vi sige, så kan vi kigge, hvad har I Og skrevet. sige måske til alle jeres kammerater, nogen I kender, som I skal give en like og subscribe. Please hjælp os, så vi får sige- tallet vælger. at sige til dem, at de skal give like. Der er nogle venner her, jeg kender. Men ja. Så at bare sig til os, hvad skal vi gøre? Så bare skriv til os.
Comment below. Og så er der også de her. Ej, nej, dem tester vi ikke. Så. Hej. Hej.